Har du lavet med dækket? Hvorfor? Han har bare fucket den op. Han har lavet Bjarke. Ja. Han kørte galt. Det er typisk. Naruto, ikke? I skal vide, at Jonas er dårlig til at køre. Det skal da ikke være Naruto, det skal være den originale Naruto. Hvad mener du? Altså mig. Du får bare min tur. Mig? Ja. Fint nok. Lidt for tæt på. Bare tilbage, ja. Ja. Okay, men jeg kan ikke finde min punkt. Hvad? Nej, det kan jeg ikke. Ja. Men overhovedet. Flyve ind i den store by. Den der til højre. Vi går efter vi har lavet Naruto. Ja. Film for mig, jeg bliver nødt til at gå ud og tage den. Film! Tag den! Pis! Ja, bare det mig.